Det er verdens bedste dametennisspiller, lige netop til det her. Hun er verdens bedste, derfor har hun en evne, der kunne lægge op. Det jeg lader jer, fordi hun lige er på det her. I det her er til hele tiden. Så er det altid, når hun slår, så er hun i en position, hvor hun er lidt på vej. Mange af jer, når I slår, så lander I helt tilbage. Og der er I ikke for meget kraft på. Og mange af jer tror, at det er for højt. Position, god balance, og det er slået, så hun på vej.